kyllingen med træbenet. Drengen er født i 1953. Historien foregår i Pakistan. Drengen havde en kylling og en elskede. En dag skete der noget færdigt. Kyllingen mistede benet. Han snittede træbenet og satte på kyllingen. Da man så kyllingen, begyndte alle at grine. Slut. Lavet af Marie, Alma K., Jonas og Storm.